Hej og velkommen til Introduktion til lydoptagelse og redigering. Det første skridt i produktionen af en lydfil er at vælge det udstyr, optagelserne skal laves med. I denne podcast benyttes nogle bestemte mikrofoner og optager. Principperne gælder dog for optageudstyr generelt. Der findes en lang række af forskellige optagere på markedet, alle med forskellige muligheder. Det er vigtigt, at den optager, du vælger, passer til den situation, der skal optages. I nogle tilfælde kan du nøjes med en bærbar computer, mens andre optagelser kræver selvstændig, specialiserede optager for, at resultatet bliver godt. De fleste bærbare computer optager i en dårlig kvalitet sammenlignet med dedikerede lydoptagere og kan i nogle optagesituationer virke upassende. Moderne dedikerede optagere er lette at betjene og giver i de fleste tilfælde optagelser i meget høj kvalitet. Til mange nyere optagere kan der desuden tilsluttes ekstra mikrofoner. Dette gør det muligt at tilpasse sammensætningen af udstyr fuldstændigt til den enkelte situation. Mikrofoner kan være udformet og fungere på mange forskellige måder. I denne podcast vil du blive præsenteret for 2 hovedtyper til de situationer, de passer bedst til. Helt grundlæggende kan man dele mikrofoner op i 2 hovedtyper: nærfeltsmikrofoner og grænseflademikrofoner. Nærfeltsmikrofoner opfanger primært den lyd, der findes i området, umiddelbart foran eller rundt om mikrofonen. Denne karakteristik gør dem egnet til optagelser, hvor lyden kommer fra en enkelt kilde gennem hele optagelsen. Det er tilfældet ved blandt andet forelæsninger, interviews eller ved oplæsning. Grænseflademikrofoner opfanger i modsætning til nærfeltsmikrofoner lyden fra et stort område rundt om mikrofonen. Dette gør dem velegnet til optagelser, hvor lyden kommer fra flere forskellige steder samtidig, eller hvor lydkilden flytter sig gennem optagelsen. Grænseflademikrofoner er derfor gode til optagelser af møder eller ved forelæsninger, hvor der er spørgsmål fra tilhørende undervejs. Forskellige optagesituationer stiller forskellige krav til det udstyr, der skal bruges. I nogle situationer kan der være mange, der skal optages på samme tid, mens der i andre kun er én enkelt person i fokus. I denne del vil du blive introduceret for en række typiske optagesituationer og hvilken sammensætning af udstyr, der er mest velegnet i de enkelte tilfælde. Ved interviews er der typisk kun én enkelt person, der taler ad gangen. Derfor vil en sammensætning med en simpel digital optager og en håndholdt mikrofon i de fleste tilfælde være den bedste løsning. Mikrofonen tilsluttes optageren og rettes løbende imod den, der taler. Ved møder er der typisk mange, der taler og ofte i munden på hinanden. Det er derfor vigtigt at vælge en mikrofon, der får al lyden i rummet med. Den bedste løsning vil være en digital optager og en eller flere grænseflademikrofoner, alt efter rummets størrelse. Mikrofonen tilsluttes optageren og placeres centralt imellem mødedeltagerne, f.eks. på et bord. Grænseflademikrofoner opfanger lyden i et stort område rundt om mikrofonen og vil derfor få al lyden i et mødelokale med. Derfor opfanges der i mange tilfælde også mange uønskede lyde, f.eks. baggrundsstøj. I nogle tilfælde kan der derfor være behov for at bearbejde optagelserne efterfølgende. Ved forelæsninger er der primært fokus på selve forelæseren, men nogle gange kan der være behov for også at optage spørgsmål eller dialog med tilhørende. Det stiller nogle særlige krav til sammensætning af optageudstyr. Den bedste løsning vil typisk være at placere en lille trådløs knaphulsmikrofon på forelæseren og en grænseflademikrofon et sted centralt i salen. Hvis det er vanskeligt at høre spørgsmål fra salen, kan det være en god idé at få forelæseren til at gentage spørgsmålene. Ellers kan man anvende en trådløs mikrofon, der kan flyttes rundt i salen efter behov. Hvis der bruges flere mikrofoner i optagelsen, er det nødvendigt at samle optagelserne i computeren efterfølgende, så slutresultatet bliver en enkelt lydfil. Når du optager foran din egen computer til brug i forbindelse med f.eks. en PowerPoint-præsentation, vil fokus ligge på din egen stemme. Ofte vil man gerne have optagelserne lavet i så høj kvalitet som muligt, da denne type af optagelse tit bruges i udgivelsessammenhæng. En god løsning vil derfor være et moderne digitalt headset med indbygget mikrofon. Fordelen ved at vælge et digitalt headset er, at det kan tilsluttes computeren direkte og altså derved går uden om den kvalitetsnedsættelse, som mange computers lydbearbejdning forårsager.
Headsettet tages på hovedet som et almindeligt sæt hovedtelefoner, og mikrofonen placeres umiddelbart foran munden. Når en mikrofon placeres så tæt på munden, kan der opstå såkaldte poplyde. Det vil sige, at den luft, der passerer munden ved udtale af f.eks. P eller B, påvirker mikrofonens membran. Dette kan afhjælpes ved brug af et såkaldt popfilter, eller ved at placere mikrofonen umiddelbart neden for munden. For at få computeren til at optage lyden fra mikrofonen, kan det være nødvendigt at ændre på computerens indstillinger. Dette gøres i Windows ved at vælge kontrolpanel og herunder lyd. I denne menu vælges fanebladet audio, og headsettets mikrofon skulle kunne vælges i rullemenuen under Sound Recording. På Mac gøres det ved at vælge systemindstillinger, lyd og herunder vælge mikrofonen under fanebladet lyd ind. For at lave en god lydfil er det ikke nok at have lavet en optagelse. Den skal også redigeres, så den bliver bedst mulig uden overflødige eller forstyrrende elementer. Vigtigst af alt er, at budskabet bliver klart og let forståeligt. Og med denne introduktion vil du blive i stand til at bruge de vigtigste værktøjer til rådighed, såsom klip, fades, støjfiltrering og normalisering. Til sidst er der et par gode råd til, når du selv er i gang. I denne podcast benytter jeg programmet Audacity, et program, der kan hentes på nettet, men de fleste lydprogrammer er baseret på samme grundprincip. Når lyden er optaget, er det tid til at klippe, redigere og tilpasse. Uønskede elementer klippes væk, og rækkefølger og pauser justeres. Desuden kan den sættes sammen med andre optagelser og lydklip. En del af lyden klippes væk ved at markere området, vælge redigere og slet. De pauser, der er for lange, kan klippes væk som vist, men man kan også indsætte pauser. Sæt markøren, hvor pausen skal indsættes, vælg generere og stilhed. Hvis du vil kopiere et element, markeres området med musen, vælg redigere og kopiere. Derefter flyttes markøren til, hvor lyden skal indsættes, vælg redigere og indsæt. For at indsætte et lydklip fra en anden fil, er det nødvendigt først at åbne kildefilen. Marker det område, der skal kopieres, og vælg kopiere. Pas på med at klippe midt i en lydbølges udslag, det kan give kliklyde og skrat. Vælg den anden fil, sæt markøren, hvor lydklippet skal sættes ind, og vælg redigere og indsæt som før. I starten af et lydklip skal der ofte fades ind, især hvis lydklippet starter meget brat. For f.eks. at markere en overgang til en ny optagelse eller markere en afslutning, kan man også fade ud og ind igen. Marker det område, der skal fades. Det er typisk starten eller slutningen af lyden. Vælg effekt og fade ind. Det samme gøres i slutningen, effekt og fade ud. Prøv dig lidt frem med hastigheden på fadet. Det kan give meget forskellige resultater, og det behøver heller ikke nødvendigvis at være i starten eller slutningen af klippet. Hvis optagelsen er præget af støj, sus og summen, kan et støjfilter bruges til at fjerne en del af det. Marker et område, hvor der kun er støj. Det behøver kun være 1 sekund eller 2. Vælg effekt og støjfjerning. I dialogboksen klikkes på Find støjprofil. Appliker støjprofilen på hele klippet. Når det er gjort, markeres hele det område, der skal støjbehandles. Vælg effekt og støjfiltrering igen. Som i de fleste andre PC-programmer kan du benytte kommandoen undo eller fortryd under redigere, hvis noget går galt. Vær opmærksom på, at et støjfilter ikke kan fjerne støj helt, men for det meste er det også fint, hvis det bare bliver reduceret. Hvis du forsøger at fjerne for meget støj, kan lyden blive underlig. Et støjfilter kan ikke bruges til at fjerne f.eks. bilstøj eller tale i baggrunden. Det kan kun gøres manuelt med klip. Et støjfilter fjerner statisk støj. De fleste programmer har dog ofte gode værktøjer til at fjerne klik, poplyde og knas automatisk. Når lydklippet er færdigredigeret, er det en god idé at normalisere det. Normalisering er en proces, der sørger for, at lydklippet bliver så højt som muligt inden for det digitale domæne. Marker det område, der skal normaliseres.
Det er typisk hele filen, og det kan markeres ved genvejen Ctrl A. Vælg Effekt, Normaliser, og sæt værdien til et sted mellem -3 og 0 dB, eller 99 til 100%. Tryk OK. En god normalisering sørger for, at de højeste udsving i lydniveauet rammer lige under 0 dB. Bliver signalet højere, vil der opstå forvrængning, hvor lyden klipper digitalt. Et niveau, der svinger mellem -1 og -9 dB, fungerer godt til taleoptagelser. Når du er færdig med at redigere, er det tid til at konvertere filen til et standardiseret format. Hvis du har tænkt dig at arbejde videre på et senere tidspunkt, bør du gemme det i programmets standardformat, en såkaldt projektfil. Hvis du er færdig med at redigere, kan du gemme i et ukomprimeret format, f.eks. WAV eller AIFF. Fordelen er, at stort set alle computere og programmer kan læse det, og lydkvaliteten er uændret for originalen. Skal lydfilen distribueres, vil det være en fordel at komprimere det i et mindre format. F.eks. MP3, MP4 eller AAC. Disse formater fylder ca. en tiendedel af originalen og er et godt kompromis mellem kvalitet og størrelse. Samtidig bliver de langt hurtigere at downloade over internettet. Når du gemmer i et komprimeret format, så vælg mindst 128 kilobit per sekund for at opnå CD-lignende kvalitet. Lavere opløsninger betyder lavere kvalitet, men kan være nødvendigt i nogle sammenhænge. Det var alt for denne gang. God fornøjelse med at arbejde med lydoptagelse og redigering.